Velkommen til mødet for anonyme sexister. Skip to the bit, my darling. Oh, you look so pretty there. Hej, jeg hedder Nikki. Jeg hedder Emma. Jeg hedder Frank. Ja, det hedder... Hej, jeg hedder Markus. Ved I, hvad lige hende er mellem kvinder og høns? De har begge en stor røv, lille hjerne, og så elsker de at sidde på pinden. Du er så grim, at man får ondt i øjnene. Psykopat, kælling, lorteluder, nazi, feminist. Måske er sharia-lovgivningen ikke så dårlig en idé.